Det globale marked for vindenergi stiger eksplosivt. Danmark står i dag for 90% af verdensmarkedet for vindmøller, men konkurrencen skærpes dag for dag. Hvis Danmark skal beholde bare 30% af verdensmarkedet, skal der samarbejdes og tænkes nyt. Esbjerg har en helt unik position. En optimal beliggenhed for udskibning, drift og vedligehold. En effektiv international havn, som i dag udskiber 65% af alle danske vindmøller. En stærk klynge af virksomheder, som besidder stor viden på tværs af værdikæden inden for grøn offshore. En unik viden spundet op på 40 års erfaringer fra olie og gas. 2 universiteter, heriblandt 4 ingeniøruddannelser særlig målrettet energi. Samtidig er der både stort fokus på og opbakning til Esbjerg fra region og kommune. Men det er nu, Esbjerg skal sikre sin position som verdens førende grønne offshore-klynge i fremtiden. I Esbjerg ligger Green Offshore Center Esbjerg. Et center med særlig fokus på at optimere installation, drift og vedligehold af havvindmøller. Klyngen består af virksomheder, universiteter, havnen, interesseorganisationer, offentlige institutioner og operatører. De har alle forpligtet sig på et samarbejde med fokus på teknologisk udvikling og økonomisk afkast. Virksomheder med aktiviteter inden for centerets kernekompetencer kan blive medlemmer mod et årligt kontingent. Fordi centeret er bygget op omkring 4 indsatsområder, er der mulighed for en naturlig udskiftning af medlemmer. Indtil videre har det skabt en særlig dynamik i samarbejdet og leveret ekstraordinære resultater. Esbjerg Havn, Nordsøhavn nummer 1, kendt som en effektiv havn med gode faciliteter. En position havnen har opnået gennem sit strategiske samarbejde med centerets medlemmer, der sikrer, at havnen altid er et skridt foran fremtidige krav. Her er plads til skibe, som kan håndtere 15 store vindmøller, og her er plads til plug-and-play-løsninger tæt ved kaj. Universiteterne samarbejder med centeret om forskningsprojekter inden for dets kompetenceområder. Samarbejdet har sat centeret og Esbjerg på det globale kort, og delegationer valgfarter til centeret for at købe konsulentydelser og viden. I forlængelse af samarbejdet er der skabt en helt ny ingeniøruddannelse i offshore wind, som omfatter de krav og ønsker virksomheden har til fremtidig arbejdskraft. Uddannelsen tiltrækker de dygtigste studerende fra hele verden, der har ambitioner om en green offshore karriere. Centeret samarbejder nationalt med Energiministeriet, Grøn Alliance, Offshore Center Danmark og andre relevante aktører. Hver uge har centerets ambassadør kontakt med energiministeren for at drøfte udvikling, nyeste viden og muligheder for at optimere de nationale resultater. Sammen med vindmøllebranchen sikrer centret fokus på den politiske scene både nationalt og internationalt. Centret spiller en vigtig rolle i den nationale strategi og samarbejder nationalt for at sikre Danmarks samlede position inden for green offshore. Operatørerne Dong Energy og Vattenfall er nærværende i forhold til centret og tilbyder sejlture ud til Hornsrev 1 og 2. Hele centret summer aktivitet. Sekretariatet fundraiser penge til centrets aktiviteter. Endnu en konferencebanker på døren, og en ny messe venter i Kina. Effektiv kommunikation og markedsføring bærer en del af ansvaret for centrets globale succes. Møde- og konferencefaciliteterne er alle fuldt booket. 2 medlemsvirksomheder drøfter mulige samarbejdsaftaler med Brasilien. En Ph.D.-studerende diskuterer delresultater med virksomhedsrepræsentanter og vejledere. En virksomhed holder sit månedlige personalemøde, og så får centret besøg af en større international delegation. Bag de lukkede glasdøre sidder 7 Ph.D.-studerende og arbejder ved computerne. 3 studerende sidder ved et bord og diskuterer mulige løsninger på et opstået problem. Andre er ude i felten og søger ny viden. Whiteboard og opslagstavler strutter af delresultater og værdifulde indsigter. Den interaktive udstilling over centrets kompetencer tiltrækker straks den nyankomne delegation. Igennem legende installationer oplever de den komplekse sammenhæng af kompetencer og den overordnede værdikæde, som er til stede i centret. Udstillingen minder i sin form om H2 Interaction, som er en udstilling, der igennem leg giver brugeren forståelse for, hvordan vindmølleenergi kan lagres i brint. I Green Offshore Center Esbjerg får kunderne igennem fysiske installationer, spil og små film en sammenhængende forståelse for fundamenter, kabler, installation, materialer og sikkerhed.